Sejl er et mega fedt profilfag, fordi det er et meget selvstændigt fag, og vi får rigtig meget sejlertid, og vi får sejlet en hel del selv. Altså, jeg vil gerne prøve noget nyt, og så lød det mega spændende, og det er jo den største linje, sådan, der er på Ranum. Så. Jeg valgte det også, fordi jeg gerne vil prøve noget nyt og noget andet. Jeg har aldrig prøvet at sejle før, og så også fordi, at jeg synes også bare, det lød spændende og kunne være virkelig fedt at prøve. I dag der har vi været ude at sejle for sejl. Vi har været ude at sejle i Ejre, og det er vores nye båd. Det tager vi, når vi kommer derover. Første mål, det er bare at komme derhen. Jeg sejler og øver knob og forskellige ting, til når vi skal op i den teoretiske prøve. Og når vi har sådan en teori, så kigger vi tit på sejlkort og prøver at planlægge ruter. Hallo, okay. Kom så. Den tager fast. Lidt ned igen. Lidt ned igen. Ja. Vi har også nogle flortridser. Men de er lidt ældre, så vi vil helst sejle i Ejrerne. Rejserne til Kroatien, det blev mega fedt, at vi selv kunne komme derned og sejle, og vi selv skulle styre båden, og det var også ligesom skulle stå for det. Ja. Turen var mega lækker. Det var mega lækkert, at vi var ude og sejle hver dag, og der var mega godt vejr, så vi kunne sådan bade fra båden. Ja. Og det var mega fedt. Ja, vi var nemlig heldige at have godt vejr dernede. Ja. Og det var virkelig flot. Der var flotte solnedgange, sådan, når man var på båden af. Det er så fedt, at der er så god mulighed for at komme ud og sejle så ofte. Så det ikke sådan, tager lang tid for os at komme herud. Det tager 5 minutter i bus, for vi snuser. Vi har verdens bedste lærere. Ja, det har vi. Vi har virkelig de fedeste lærere her på sejlet.